første tanke, der går igennem mig, det er, at jeg er færdig her en bog til. Tina Maria og Pernille, det er jer, der skal afgøre, hvem af jeres partnere, der skal forlade Paradise Hotel i aften. Stefan, hvad vil du sige til Pernille og Tina Maria, inden de tager deres beslutning? Jeg vil sige, at det kan godt være ud af til, at jeg måske ikke er virkelig som den stærkeste taktiker, men jeg vil virkelig også gerne bevise over for jer, at vi står stærkt sammen her. Niklas, værsgo at overbevise pigerne om, at det er dig, der skal blive på hotellet. Det er en lortopgave at skulle overbevise pigerne om at skulle smide Stefan ud. Det er min body herinde på hotellet. Jeg synes, I skal tænke lidt fremad i spillet måske også. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej, jeg ved heller ikke. Det er bare så svært, altså. Jeg elsker jer begge to. Jeg ved godt, man skal tænke frem, at jeg har bare givet Stefan mit ord, og jeg har også givet Niklas mit ord. Stefan har været ærlig over for mig hele vejen. Ja, og han har også været ærlig over for mig. Men det er mellem Niklas og Stefan. Jeg føler bare, at jeg stikker Stefan i ryggen. Det føler jeg også godt. Ja, det er bare for stærkt. Og så fremad. Jeg kan ikke tage den chance, at Stefan og Patrick står bag mig i morgen. Jeg vil ikke vælge mellem dem. Så når vi egentlig, så tryk mig i hånden. Hvem skal forlade Paradise Hotel i aften? Stefan skal forlade Paradise Hotel i aften. Tina Maria, er du enig i det valg? Jeg er enig. Fuck. Stefan, det er dig, der skal forlade Paradise Hotel. Hvad tænker du lige nu? Jeg vil bare sige, at selvfølgelig er det et lortevalg, I skal tage på alle måder. Men alligevel så tror jeg også bare, at man føler et sted, man ikke er velkommen herinde. Man føler bare, at man har gjort sit bedste herinde og været den, som man er. Så der er ikke så meget at sige til det. Det er jo bare forfærdeligt at tænke på, at nu skal man hjem. Tina Maria, kan man sige, at du har taget valget imellem Stefan og Patrick i dag? Ja, det kan man godt. Jeg føler mig lidt mere fri sammen med Patrick, fordi Patrick og jeg, vi stoler 100% på hinanden, og vi er partner herinde. Og der er ikke nogen af os, der frygter, at den ene flytter med en anden herinde. Så det bringer jo bare pisse endnu mere op i kog, at der er ligesom to, der et eller andet sted har rettet sig sammen om det. Så jeg er skideskuffet over dig helt vildt. Jeg synes, det er en mega fucking svært valg, altså. Men i længden, der har jeg ikke brug for en partner, der har mistro til mig om ligegyldige ting herinde. Det er jo bare ufatteligt, at man bliver røvrendt på den måde, altså. Stefan, det er nu blevet tid. Du skal nu gå på dit værelse. Der skal du pakke dine kufferter. Og så skal du forlade Paradise Hotel. Kan du komme godt hjem? Og I andre, I må have en god aften. Det er skidesvært at forlade Paradise Hotel. Altså, det har jo været den fedeste oplevelse i mit liv. Det vigtigste for mig har været, at jeg har været ærlig hernede. Så dem, jeg holder af det, også kan se, at jeg ikke har været nogen idiot hernede på nogen måde. Selvfølgelig kommer han til at savne alle sammen herinde, men den person, der kommer til at savne mest, det er i hvert fald Julian. Julian betyder jo rigtig meget for mig, så det er jo selvfølgelig hårdt, at man skal sige farvel på den måde.
Pas på dig selv, mand. Han var dømt til at falde på et eller andet tidspunkt, og det blev så i dag, og det så griber følelserne vejen. Hey.